Men nu vil vi i hvert fald prøve at lave det her lille stykke. Jeg kan i hvert fald fortælle, at vi har sagt mange gange, at de skal tale højt og tydeligt og langsomt. Og de skal synge tydeligt og ikke for hurtigt. Så hvis I så gør alligevel, så er det i hvert fald ikke vores skyld. Skal vi sige det? Ja, det gør vi. Ja. Jeg er sol. Når jeg står op, vågner hele naturen. Se bare på blomsterne.